hvor jeg er Men blevet vi kan offer. også gå ind og gå ind og handle. Røver er den. Det sjove er, at når din stemme lyder lidt muffled i mikrofonen, ikke også? Ja, men det var fordi, at jeg sad og... Ja, men så lyder det, som om du rent faktisk prøver at snakke igennem den maske, du har på. Hvis jeg snakker sådan her? Ja. Hej, jeg vil gerne have en lotto-coupon. Og en pisvarser. Det her er et røveri. Du glemmer lige at sige med gevinst. Det her er et røveri. Det første, han gør, det er at skyde ham i hovedet. Nej, jeg ramte ham ikke. Oh. Ej! Det var ikke noget. What the fuck, Lasse? Jeg vil skyde. Nu kan jeg ikke røve ham mere. Helvede, idiot. Ej, det er det ikke gået efter planen, det er ikke. Så kunne du lade være med at slå mig i ansigtet med min skin. Jeg har ikke engang en flugtbil. Tror, de ved, vi er herinde, Lasse. Ej, en taktik. Jeg er bare begyndt at gemme hul på tingene. Ah, de er inde! Er det jer, der fucker rundt her? Ej. Åh, den tror jeg nok, det er. Jo, med en helikopter flyvende henover. Nej, nej, det er ikke os. Tåregas ud. Vi er bare inde og handle. Og lige hvor I dumper tid. I ved hvorfor. Jeg kommer ind. Nej, jeg ved heller ikke helt. Wow. Jamen, så lader jeg hvad sker? Hvad sker der for timing i dag? Der stod en patient lige bagved dig. Jeg sagde endda, jeg kom ind. Ja, men for helvede. Kommer ind, og så sidder den bare lige i hovedet. Så falder du bare bagover. Nu løber jeg forbi. Shit, der kom du ikke. Hold da op. Yes. Bum. Kører vi. Der er kun plads af en, er der ikke? Jo, det er der. Yes. Jamen, du kører bare. Oh shit, 4 stjerner! Den kører hurtigt alligevel, den her lille. Jeg har lige fået 2.000 for good behavior. Jeg har bare skudt sådan 17 betjente. Nå, så du fik simpelthen rodet mig ud i det her. Nu har du bare efterladt mig i butikken. Tak, ja, Lasse. Velkommen. Bare rolig, Jesper. Jeg skal nok komme og hente dig. Det må meget gerne være hurtigt. Kæft, det ser så fucking kikset ud altid. Især Jamen, det er fucking godt. Det er varme, så det er briller og alt muligt. Ja, lige præcis. Det er derfor, det ser så kikset ud. Ja, nu skulle ikke. Jeg prøvede at følge efter jer, så fulgte jeg jo åbenbart efter en eller anden... Du kunne bare køre rundt lovligt i byen. Han har bare holdt for rødt hver gang. Ja. Nå, men skal vi stjæle den fucking booster, eller hvad? Ja. Jeg glider bare rundt, jeg kan ikke styre det her. Fuck, man. Ej, ikke dræb mig, fjern dig, Jonathan. Jamen, jeg skal Jonathan, fjern bussen. Din bil! Au. Vi kan ikke komme ind, når du holder der, Jonathan. Jonathan! Rolig nu, jeg har styr på det. Okay, kør! Julene på bussen drejer rundt. Altså, sidder der bare nogle fucked up fanger bagved, der ikke aner, hvad der foregår? Nej, det sidder godt mig. Bussen siger open look. Open look. Gennem mest hele look, byen. Okay, jeg går nu. Kom bare stille og roligt over, helt random. Got you fam. Oh, Jonathan. Ah! Nå, okay. Hvad? Du skal bare se et nyt våben, jeg har købt. If you want to turn a little green man into a little green goo. Okay, jeg skal lige prøve. Ah! Okay, det skal jeg ikke. Kom lige. Jeg havde altså ikke set Knud, han var på vej ud af døren. 3, men jeg er ved mist. Åh, oh, der var vist nogle vagter. Det havde jeg ikke set. Er du her, Jonathan? Vi har i hvert fald allerede akgrød 1. Så ja, det er jeg vel. Nu skal du i hvert fald, for nu har jeg skudt de første. Så. Er I væk? Det var lige den der door ajar chime. Skal ind i bilen med dig, Knud. Ind i bilen med dig. Okay. Der var en død. Min tur. Au! Hvorfor er det mig, han rammer, når du tættes? Det er fordi, han kan lide dig mindst. Ja, det tror jeg også. Det er jeg 90% sikker på. Så dræber jeg ham da bare, når han ikke kan. Det minder om den første mission i Call of Duty Modern Warfare 4.
Oh shit. Det var grønt. Åh, det var ikke grønt. Fuck, jeg synes, de skal have mange skud. Ja, jeg synes, jeg har også bare gennemhullet dem. Der er en anden, der bare står over på her. Okay, det er jo ikke fair, han bare stikker en arm rundt om væggen. Altså, jeg har ikke sådan skide meget liv tilbage. Spis noget snack. Hvordan er det, at jeg gør det? Hjemme, så ender jeg så. Snacks. Okay, vi skal også aflevere den på en politistation. Ja, sådan der. Jamen, hvis vi the person. Wow, så meget for en politi. Wow. Vi skal stjæle en politi lige, for at gå ned på. Skal jeg ikke tage et våben frem, Knud? Nej. Jeg får Tina. Ja, det vil vi. Hvad ser jeg? Den kunne lige være i min lomme, kunne jeg se. Hvordan fanden kommer vi derop? Jeg tror, vi skal hoppe på containerne. Ah. Nå, du behøver ikke hoppe der først. Nå. Ja, det var også lidt min reaktion. Oh shit, så hopper vi begge to ned på hver sin tid. Ah, hvor er det jank, det her. Åh, jeg blev glad der, hva'? Det må man lige. Hvorfor står der Jesper the Dane? Nå, det er dig, der kører, eller hvad? Nej, det er dig. Det er mig. Kør! Skal jeg bare køre? Nej. Destroy. Det var... Okay, så meget, det var så fucking let. Han sagde, at der var Jerry Cans. Nej, vent. Knud, Knud. Hva? Prøv at vente. Hvordan kan vi skamme dem her? Okay, du må ikke smadre den. Nej. Hvis du laver et spor, Knud, så hælder jeg en helt stor bil over bilen sammen. Du skal bare have sådan en stor bøl. Det er ikke sjovt. Det er sådan... Hvordan går det overhovedet? Der. Så vi der. Ah, men hvor er de bare over det hele? Vi der stadig i live. Okay. Den må virkelig være speciel, den her bil her. Ja, det er godt, du kan holde sig så meget også. Og nu kommer politiet også. Ja, det er det. Jeg tror, vi har fucket. Men jeg ved ikke helt, hvad man ellers skal gøre. Man kan undgå den. Nej, jeg tror ikke, vi har fucket op, så havde vi jo fejlet missionen. Jamen, den er bare pænt smadret, ikke? Åh jo, men når der kommer 30 biler efter os, pludselig er politiet. Ikke eksploderet, så... Hey! Out! I'm taking over. Det kommer bare lidt tilbage, så du kommer ind i den der sur. Sure kvindemenneske. Ja. Kan vi skyde hende bagefter? Nu kan vi smadre bilen. Fucking silver. Lad den til brømme i. Fuldstændig ligesom CSGO. Nå, skulle du lige have der bonghoved der? Ja, det skal fejres. Alle farverne er altså helt fucked nu. Hvorfor? Jeg har jo ikke selv bestemt, jeg vil gøre det her. Og der går bare lang tid, til det går væk igen. Og Knud står og drikker i baggrunden. Nå, jamen, det har jeg selv bestemt. Nå, okay.